I Skagen hænger solen lavt over havnen, mens en fiskeskipper går fra borde for sidste gang. Først røg bilen, så huset og nu båden. Hvordan kommer du ud af... Jamen, jeg kommer til at skylde nogle penge væk bagefter. Altså, din ophugningsstøtte, det kan ikke... slet ikke dække. Slet ikke. Der bliver et minus der. Hvor meget får du? Jeg får 2,050 eller sådan. Så lidt over 2 millioner? Ja, lige over 2 millioner. Og du skylder mere væk? Ja, jeg skylder mere væk. Det gør jeg. Så det er bare kapitel slut nu. Du er måske også lidt lettet samtidig. Ja, det både kære og lettet, ikke? Det er sådan noget mærkeligt, når du spiller ind der.